Ja, nu er det bare stemmerne. Du pakker i dag. Og på en anden side? Ja, vi har kørt over med hovedet ud. Jeg så godt, det kom med motor der, men vi er også sikre på... Ja, så bygde den sådan en gang i ro. Ja, ja. Det går ikke sådan nogle vandmærker. Ja, fandme slot. Ja, det kan man ikke derovre. Det er jo helt umuligt. Var så ikke noget at tage det store net? Var det ikke noget at tage det store net? Er hoven her ikke større end... Nå, okay. Nå, du kan da skyde den der ud jo. Nå, okay. Men den har også bare alle muligheder her, ikke? Ja, det er bedre at have den klar. Du kan jo trække den ud, Peter, også. Skal lige have den der i. Hvad? Lige den der omkring derned. Skal der bare den der ind. Men så kan du trække den her ud også. Nå ja, kan midter det her godt også. Du skal lige løsne den. Hvor? Den der. Nej, den næst, den der. Var den ikke lige op og vinde en enkelt gang for noget siden? Var der, Sudov? Har den slet ikke været ude? Øj, den er langt inde. Pas på båden, Røg Magne. Kan du ikke trække den her op, Lars Rudolf? På den. Den går ovenud nu. Den skal have båden væk. Den er svær, den der.
Den går sgu op af røgmarken. Pas nu på båden dernede. Han går ind igen. Oj. Ja. Får det hele med, du. Oj. Du lytter på pengene med en gang. Ja. Der er ingen tvivl om, der kommer masser af fisk. Han er sgu ikke lige parat, hva'? Nej, den ligger så ikke. Nej, han går opad igen. Gør han ikke? Så må lige rette den lidt op. Den skal lige lidt mere. Sådan. Ja. Ja, det er fandme flot. Tiller den. Der er sådan en. Der er gået en tigaluk på. Der er nogle bivler på den bagerste krog. Men han vil ikke længere ned, Michael. Nej, men det er loksen i en halv, så der er chance, at vi lommer. Nu kommer den hurtigt nu. Det her er den der fejlkrog, ja. Ja, jeg tykker. Hvor sidder den? Den sidder i nakken. Gør den det? Ja, så tæver vi den sgu nok. Det er også svårt at få med her, når vi tager større, at den måtte, eller hvad? Den var fedt, den var fedt. Jo. Nej, men den er øretten, han ser på ikke, hva? Det er fint, hva? Det er et lille springfælde, du har fået med i det. Hvad siger du? Det er et lille springfælde, du har fået med i det. Ja, det begynder at blive tørt. Jeg er sgu ikke færdig endnu, det kan jeg godt fortælle. Ja, dragon jo. Han ligger på siden. Ja, han ligger lige herude. Hvad fanden så mange kræfter den har? Ja, det er jo ikke kræft, vet jeg. Hætter! Nej, jeg tror det er samme af 16. Den er dernede, Michael. Ja, ja. Den er helt skør, den der. Ja, her. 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 Ja, her
Nej, jeg har været det. Ja, jeg frygte min. Ja. Jeg har ikke beskudt en laks alligevel. Ja, fuck. Ja, yes. Han laver stadig udløb. Oh, oh. Ja, så er der lige lidt morgenspænding her. Svein Inge ringede op og fik fat i Ronny. Han stod med laks, han ikke selv kunne håndtere. Fanden løber han stadigvæk ud af. Satan. Troligt bliver ved. Den benytter sig bare af strømmen jo.
Den får hele tiden rejet sig rigtigt. Ja! Ja! Ja, for satan da. Ja, den er flot. Hvad er stolen her? Ja. Ja, det var godt. Sådan, Johnny. Åh, yes! Ej, hvor er det flot. Ej, den er stor, den er. Det er en fin laks. Det er også mange timer, du har stået. Først nu på. Hallo! Satan. Det er 8 kilo, 7-8 kilo. Nej, den er større. Nej. Det er den godt. Tænker jeg. Nej. Nej. Det er derfor, den slås sådan. Sæt den kun lige... Ui. Jeg har ikke engang en telefon med eller noget. Vi lige kunne tage et billede. Jeg har min telefon med. Ja, kan du så ikke tage et billede af? Men jeg stod der. Ja. Svanninge, skal lige have et billede til Karina. Ja, han kan ikke gøre andet. Det var hårdt arbejde. Ja, den tilbage til sig selv. Det skal jeg mærke. So still, shh, shh.
peaceful.